Goddag. Mit navn er Kenneth. Jeg kan sige helt lige så præcis som modsyn. Ja, okay. Og starter igen. Nej. Det er jo præcis det, som modsyn den siger. Randy, vil du sige noget til den? Jamen, det er ikke så meget straight i den, vel, så... altså, nej, tak. Og jeg bare siger, at I er bare super gode. Hold kæft, I var gode, mand. Jeg kan bare ikke få nok af. I er fandme godt. Hvad siger du, klokken, mand? Det er kraftedeme med noget af det ringeste lort, jeg nogensinde har set. Nu må der jo kraftedeme tage jer sammen, mand. Min bedstemor kunne gøre bedre. Skriv næste. Nej, okay. Ej, det var hyggeligt at være med i hvert fald. Hej. Jeg hedder Olaf, og jeg kan sige akkurat sådan ligesom ham der Karsten fra din natteværd. Jeg kommer bare på, når jeg er klar. Så mangler der en linje. Det er godt at være let. Så mangler der en linje. Det er godt at være let. Ja, det var i hvert fald dejligt, at man lige kunne være med. Ja. Jeg er slange menneske. Jeg kan putte mig selv ned i sådan en her, ligesom. Det var det. Hej. Jeg kan synge og danse præcis ligesom Freddie Mercury han kan. Ja, okay. I want to break free. I want to break free. I want to break free from your life, your soul. Sex in the spiral that means you. Hvad? Nej. Okay. Drengerne hedder Ronny. Hvor? Når jeg kan alle Brøndbys skovstammer. Jeg starter bare selv, når jeg er klar er med. Nå, kan jeg komme til? Brøndby, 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 Slap af, det var godt, mand. Det var vildt, det der. Kæft, det er godt. Kæft, det er godt, mand. Altså, jeg kunne vildt godt tænke mig at have dig som ringetone på min telefon. Men det bliver sgu nej herfra, ja. Hvad fejler du, mand? Smut!